Ej, det går ikke det her. Ej, det er jeg lige nødt til. Kender I det der, når man skal tisse så meget, man sådan har helt glasklare øjne? Det var lige sådan, jeg havde det, så vi starter lige forfra. Nå, lad os komme i gang. Halløj, og velkommen til endnu en omgang af søndagsunderholdning med mig. Jeg hedder Johanne Kohlmanns, hvis du ikke har set den her video før. Eller nogen, du har ikke set den her video før, for jeg har lige lagt den op, så det har du ikke. Hvis du ikke har set nogen af mine andre videoer, først vil jeg bare lige sige hej, velkommen til. Fedt, at du er her. Shht, lad os få det fedt. Nice. I dag, der har jeg dikteret endnu et emne, men mest fordi jeg synes, det var relevant, og fordi at der i virkeligheden er mange af jer, der spørger om ting i forhold til det her tema alligevel. Og det er uddannelse. Hey. Det er virkelig måske umiddelbart ikke sådan mega grineren at snakke om, men vi kan ikke rigtig komme udenom, at det er noget, som de fleste af os, vi skal på en eller anden måde selv. Og så er det jo eksamenstid, og da jeg gik på HF, ja ja, en rigtig hud, den rød, den er ikke blå, who gives a fuck, der står 12 i den til sidst, ser jeg så bare lige, måske. Nå, jeg er HF, og det vil sige, at jeg skulle op til mundtlig eksamen i stort set alle mine fag. Så jeg blev rigtig eksamenstrænet sidste år. Jeg ved selvfølgelig godt, at eksamensmånederne er hårde for alle, på alle gymnasier, og alle uddannelser i det hele taget. Det er jo hårdt, når man skal presse, så man har brugt lang tid på et eller andet, så skal man op. Men jeg vil lige prøve at komme med en lille smule råd, som er nogle ting, jeg tænkte over i hvert fald sidste år, da jeg gik til eksamener. Jeg starter med det, som nok er det mest sådan, cheesy, tacky af de forskellige råd, som jeg har, men det er, at den her med, går den ikke, så går den nok alligevel, eller hvad skal vi sige, det er ikke hele jorden, der afhænger af de her eksamener. Det er selvfølgelig let at sige, hvis man bare tager en HF som mig, og ikke skal bruge sit gennemsnit til noget per se. Altså, jeg tog det bare for at have en studentereksamen i ryggen. Jeg vidste ikke, at jeg skulle ind på et eller andet bestemt. Det er jo let nok at sige, men jeg har det simpelthen sådan, ligegyldigt hvad man vil med det, så kommer du ikke til at dø af det. Du kommer simpelthen ikke til at ødelægge dit liv, og du kommer ikke til at dø af det. Og du kommer ikke til at miste din familie og dine venner og de ting, der er allervigtigst i verden. Du kommer måske til at have det nede i noget tid, men så finder du ud af, hvad du ellers gør. Forbered dig. Hvis du er velforberedt, så er du slet ikke lige så nervøs. For reals, venner. Det er sådan, det hænger sammen. Tag det fra en, som sagtens kan finde på at sige, jamen jeg er bare helt vildt nervøs, og jeg forstår det ikke, for jeg har læst, og så uden egentlig at have læst så godt, som jeg skulle. For jeg ved bare, de eksamener, hvor jeg har været sikker på mit stof, hvor jeg simpelthen bare har sættet, okay, jeg kan komme op i det, i min engelsk eksamen, læst det hele igennem, og været sådan dagen inden, eller natten inden, nu kan jeg simpelthen ikke zoome mere viden ind i mit hoved, end jeg kan. Nu må jeg bare vente og få mit emne, og så lave noget magi i min hjerne med de retoriske evner, som jeg nu har. Og hvis man gør det, så er man også mindre nervøs. Og så får man formentlig også en bedre karakter, fordi så har du noget baggrundsviden, som du kan fyre af. Så forbered dig, fucking. For det er simpelthen det, der tæller. Et andet råd, det er, og det gælder sådan set, når man er inde til eksamen. Det er noget, som jeg har fundet ud af, at jeg er dygtig til. Og som jeg tror har hjulpet mig. Lad være med at lade lærerne køre dig rundt i manegen. Og de gør det jo nok for at hjælpe dig af og til. Men man kan meget let komme til at blive drevet på vildspor. Når du har siddet og forberedt dig i forberedelseslokalet og går ind til eksamen, så har du en klar disposition eller en masse små krimsekramseord eller andet puttet ned på et papir. Nogenlunde orden over, hvad det er, du vil sige. Og så hvis de spørger om noget, så vil du gerne svare på det. Eller så bare sige, det vender jeg tilbage til senere. Og så fortsæt derhen af, hvor du kom hen. Fordi så kan du få sagt de rigtige ting, men i din rækkefølge, så det kommer til at give mening. Men hold dig til det, som er din egen plan for, hvad du skal gøre ind til eksamen. Sådan, gå ind og tag eksamentrummet. Gå ind og vær sådan, det er mig, der skal ind. Det er mig, der skal fortælle noget nu, fordi jeg ved noget nu, fordi jeg har forberedt mig, og jeg har besvaret den her opgave. Jeg ved godt, at nu er jeg selvfølgelig en type, der kan sælge fucking sand i Sahara, så derfor er det let nok på mig at sige, bare gå ind og tag rummet og alt der fis. Men prøv at tænke det. Prøv at være sådan, jeg er stærk, og jeg gør det her, og det er min eksamen, og jeg vil gerne have det bedste resultat, så derfor gør jeg det bedst mulige. Plukker op som courage og går ind og tager den her eksamen. Et andet råd, det er faktisk et kombiråd, hvor jeg sådan modsiger mit eget råd. Men det er sådan det sidste, jeg har, som jeg ved, at det er noget, der har tjent mig godt, og det er også noget, der nogle gange har tjent mig skidt. Jeg kom i min 10. klasses eksamen i dansk til at få et 4-tal. Jeg er meget skuffet over, fordi jeg havde fået 12-tal i min engelsk eksamen, som var den første eksamen, jeg nogensinde havde været til. Og jeg synes, jeg gjorde det rigtig fint, og jeg var sikker på, at jeg havde talt en masse med min søster, som havde en masse viden fra universitetet. Og så gik jeg ind til eksamen og fyrede en masse fint af, og de var sådan, det er fint nok, det du har lavet, hvis du var oppe i en samfundsfagseksamen. Men det er du ikke, du er oppe i en dansk eksamen, så du skal jo ned i teksten og kigge på, hvad Pontoppidan han egentlig faktisk siger for nogle ord.
Min søster, hun læser til antropolog, så det var selvfølgelig det perspektiv, hun kiggede med, eller kiggede ud fra, og det gjorde, at min eksamen jo slet ikke gik så godt. Det var selvfølgelig ikke min søsters skyld, men det er bare for at sige, at det i hvert fald være en dårlig ting at spare med nogen, hvis man så ligesom mister, hvis man glemmer, hvad man skal have for øje, og ikke husker på, hvad det er for en slags eksamen, og hvad det er for nogle få, rimelig simple ting, du skal gøre til den eksamen. For det er simpelthen bare med, at man går til eksamener og være sådan, til den her eksamen, der skal jeg analysere den her tekst, og så fucking analyserer du den bare. Hvis det er en dansk tekst, analyserer den på den danske måde. Hvis det er en engelsk tekst, gør du på den engelske måde. Hvis det er samfundsfag, efter den model, og så videre. Hold jer til de ting, som det handler om, at man skal. Andre gange, så kan det være en rigtig god idé at spare med nogen, som skal op til den samme eksamen, eller som allerede har været til den eksamen, og høre ad, hvordan det gik. Og så kan man jo ligesom få nogle do's and don'ts fra nogen, som er på samme stadie som en. Man skal ikke lade sig lede sådan astray, men det er en god idé at spare med nogen, som skal det samme. Og måske en mindre god idé at spare med nogen, som er på universitetsniveau, hvis du går på gymnasie, fordi at det kan være, at du så kommer til at blive lidt forvirret omkring de forskellige måder og metoder, man gør ting på. Det er en rigtig god idé at sørge for at vide præcis, hvad det er, der forventes, at man gør til en eksamen, sådan så at man kan udføre det til punkt og prikke, fordi hvis du gør det, og så giver lige lidt ekstra af dig selv, jamen, så er det jo faktisk der, hvor 12-tallerne begynder at tikke ind. Tusind tak, fordi I kiggede med. Tak, fordi at I skrev spørgsmål og idéer osv. i sidste uge. Så det var det for den her omgang. Jeg håber, at I kunne lide videoen. Skriv meget gerne igen en kommentar om, hvad I synes, den næste video, jeg laver, som, eller næste afsnit søndagsunderholdning, hvad det skal handle om. Spørgsmål, idéer, hvem skal jeg have med, hvad skal vi lave? Altså, ordet er jeres, og jeg er bare her for at underholde jer på jeres præmisser, så please skriv et eller andet. Det var det. Så tak fordi I så med. Vi ses igen på søndag. Hej hej. Nogle dage, så er det bare... Flot. Ej, vi ses for helvede. Hej!